Velkommen til den første danske udgave af Plakkemaure TV. I dagens udsendelse beskæftiger vi os med den videnskabelige erkendelse, at tidlig seksualundervisning fører til flere sexsygdomme. Rapporten Seksuel overførte sygdomme i Europa mellem 1990 og 2009 foretaget af det Europæiske Center for Præventation og Kontrol af Sygdomme beviser, den overraskende kendskæring af seksuelt overførte sygdomme er stigende blandt unge. 88% af alle seksuelle kønssygdomme, som f.eks. klamydia og syfilis, i de undersøgte lande koncentreres på de nordeuropæiske lande. Sverige, Norge, Danmark og Storbritannien. Sundhedsministerier og sundhedsmyndigheder i netop disse lande har i midlertid gjort safer sex til en del af den politiske dagsorden og deres seksualundervisning tidligt i folkeskolen. Således viser denne EU-undersøgelse, at påstand, mere uddannelse og mere prævention fører til færre risiki og en bedre sundhed ikke holder stik. Tværtimod synes det at være en overflod af informationer, og især den stadig tidlige seksualisering i disse lande fører til seksuelt overførte sygdomme. Hjælp os med at stoppe denne tendens ved fortsat at sprede disse informationer, og dermed virkelig tage forebyggende indsats. Fortsæt en god aften. Tak for denne gang.